Altså, den er smuk at se på, men, men det er vist ikke så stabil. Stabil. Nej, ikke helt ud af. Jørgen, hvorfor må vi ikke sige noget frækt? Det må I jo gerne. Hvad kan du sige er frækt i? Jeg kan sige mange ting. Kan du sige fanden? Ja, hvorfor stritter din mave sådan? Altså, har I det godt? Ja, tak. Vi har det glimrende. Hvor skal vi hen nu her? Nu skal vi jo... Ja, nu skal ikke, vi jo se den store, fine bog, du lige har købt. Nå, ja, det er rigtigt. Den prøver vi lige at suge okay. ud her. Okay. Er det den der? Nej, længere, lidt længere ud. Den er lang. Den er jo kun i én etage. Resten er under vand.